Det er mig først. Nej, vi hedder bare det der. Jeg ved bare player. Sæt den. Det var start. Okay, det er den. Og så skynd. Og ikke råb. Og jeg skal nok lade være med det. Det siger jeg over en, men jeg klapper dig ind på skallen. Er det ikke vores fjerde gang, det her? Jo, det er. Eller 5. Ja, Eller 6. Eller 7. eller 10. Eller 100. Ej, nu ved vi ikke har mus. Hvor er den standard. Skal jeg komme over? Det skal jeg så ikke. Ej, prøv at tænke mig, at det bliver sådan hele vejen hen. Ja! Det er den der, hvor vi altid står lige i. Jeg har lavet det. Men der er jeg også. Yes. Nej! Fuck, hvor kløs. What? Den bukkede. Så den kommer hop, så kom den skråt over. Så er det bare. Den bukkede sig. Nej. Du skal egentlig bare igennem, og så gør du sådan ding, ding, ding. Fli. 2-1-2. Nej, ikke den her. Jo, baby, det er den, hvor du hader. Det er den der, hvor jeg er for hurtig. Hver eneste gang. Ja, jeg fucking endelig gjorde det. Det er fucking du der hul i den her, men det var svært. Nej, det er faktisk ikke engang, tror jeg. Den er mega nem. Hvad med plus den her, hvor vi rammer ind der, så var vi? Det har ingen engang så gjort det. Ja. Det er tror. Jeg har lige gjort det. Vi gjorde det også sidste runde. Nej. Og forrige runde. Nej, var det ikke fordi, du skød ind på den? Ja, før. Kør fuck med en, baby. Jeg lavede sådan op og top op. Det er dig. Nej. Prøv at gøre den samme som Tixen. Det plejer at gøre, baby. Ja. Nej. Den der måde at skyde på. Det er altså den her metode, jeg plejer at bruge. Ja. Så er der ikke noget at twerk for. Øj, 3 gange i træk. Det er fint. Det er mig, det er mig. Og vi hører til top. Ja, præcis. Og 4 gange i træk, mand. Hvorfor ser Ralle ikke det her? Mod ham, det fik jeg 53. Nej, jeg fik 58. 9. Det er dig. Nej. Ja, det er det. Så. Fuck, hvor kløs. Ej, hvor var det ulækkert det. Ej, Kasper, stop. Gør vi ikke helt til. Hvorfor rammer jeg hele tiden din? Det er fordi, at få lige din isen, jeg også lige kan få min i, og så stop det. Du spørger bare for mig lige nu. Tak. Du kan nemlig lige få min i. Fuck, det var en tæt på at brænde der. Drop det. Drop det der. Hvordan kunne du få mere fart på det? Så var. Fordi den kommer ned, og så ruller den ud. En yndig i byen. Jeg tror ikke, du skal tage den der. Hvorfor skulle det der? Fordi du fik den i. For du kunne mene det. Jeg har 8 minutter endnu. Ej, Bjerg, du er den her, hvor vi får hul i. Den er egentlig nem nok, den her. Nu gør jeg sammen med video, Bjerg, Bjerg. Ja. Og så ramte det fail. Nej, jeg failede ikke. Det gjorde. Nej, jeg gjorde Jo, ikke. det gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Politikken. Politiet det der. Det var politikken.
Det var vi jo ikke ved. Ej, Bim, det der var mere til at fail. Ja, fuck, hvor kløs, mand. Jeg rammer i første, så var det lige. Det kan det godt nok bare ikke. Hvorfor skal din stå i vejen? Er det sjovt? Nej, det er det ikke. Hey, Bim, sagde et ord. Det der forkert ord lige før. Du gjorde. Nej. Hvad er det nu, vi ikke vil sige? What var meningen? Det røg i. Nej, røg i, du kan. Nå. Hvad var det? Total spy. What? Det kunne godt til at næsten tænke. 10 sekunder. Jeg vil lige så sige det lidt før, Bim. Kasper, det er bare være. Det er lige meget, når du siger det. Men det er fordi, du råber med det. Jeg siger det bare sådan til stille. Slap af. Hvem er det for? Hver dag. Slap af. Hver dag. Slap af. Hver dag. Ej, det var. Det lyder. Ja, hvem er det for? Det lyder så dårligt, når du synger. Ej, lad være. Det er mig. Vi er aldrig. Ej, hold nu kæft. Vi er aldrig nået så mange. Ej. Lad nu bare med knalde luften. Det gør jeg ikke. Ligesom Ralle. Ligesom Ralle er det. Nej, det er bord, han kalder. Nej, det er gulv. Der var der. Så dumt ud. Den her bliver aldrig færdig med. Jeg kommer lidt længere. Det går vel lige så langt som dig, sikkert. Ja, det kommer nok længere. Nej, det gjorde du ikke engang. Prøv at se her, hvad jeg nu lige laver, Kasper. Hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg se på? At jeg... Nej. Hvem er noget længst? Det er jeg. Så spærrer du. Næsten. Jeg vil stå min væk, Bebe. Vil du stå min væk? Ja, egentlig børn. Så der må du brænde nu. Nej, det er derfor, du har brugt 5 skud på den der. Nej, det var fordi, den sætter forkert. Jeg var bare helt forkert på den. Hey, du den der band. Den her, men det er heller ikke noget til. Fuck. Hvor nederen. Ja, fuck det. Men vi sagde det jo ikke, det sagde nederen. Det er Ron. Nederen. Det sagde nederen. What, det ser faktisk pænt underligt ud. Bare det måske være. Ja, hvad var det med? Ja, for fanden. Du brænder nu. Bare fuld skrald på lige nu. Nej, vi spiller lige. Jeg vil bare finde en, så står vi lige. Nej! Ej, vi står lige. Næsten færdig. Det er hvor du fejler. Husk det, Bebe. Husk hvordan du fejler. Det er så hvor du fejler, Bebe. Vi har ikke spillet den her før, så nej. Jeg tror, den her hjørne nu. Tryk, du skal. Hvad? Ja, det skulle da være. Nu skal du jo prøve det. Det skulle da være at prøve det. Derfor. Nu kan vi være. Jo. Jeg rammer i nu. Hvis du brænder nu. Fuck, hvor læg. Ja, nej. Nej! Jeg havde den op siden nu. Det var en 9'er. Ja, den går nedad, ikke også?
Den går nedad. Det er så nederen. Det er nederen, at den går nedad. Nu rammer I. Nej! Ej, kæft. Jeg kan ikke finde ud af det, jeg spiller med. Nej, det ved jeg godt. Nu skyder den bagud, så kommer den fremad. Hvem er de to sidste runde? Jeg skal bare vente der. Jeg skal bare vente de to runder her. Ja, og du skal ikke sige det der over. Nej, hvem der har været til selv 3 gange? Jeg sagde det 5 gange. Nej, så 3 gange. Ja. Så laver vi lige sneaky biggy. Ram min. Laver lige det sneaky biggy ninja. Nej, lad være. Kasper. Bare fordi du taber. Wow, okay, nu baby. Det gør jeg. Nej! Jeg har vundet nu, baby. YOLO swag, Molotov. Hvem har haft menstruation? Gjorde du ikke et eller andet, som blødningen stoppede? Nå, Kasper, hvem er det der? Det er ikke dig, i hvert fald. Det skulle heller ikke være. Nej, Fandme det er banen. Men banen har sø. Okay. Så det kan godt på første forsøg. Den lader den bare lige trille, og så bevæger den sig lige lidt, og så går den lige over i hullet på første forsøg. Bare, baby. Jeg ramte din. Fuck dig, baby. Ej, det må jeg ellers sige. Hvad fanden er det, du laver her? Ej, så giver du mig bare fingeren. Ej, hvor du... Så kommer jeg din igen. Tak, baby. Fuck, hvor nederen. Så skal vi se at pakke sammen. Nej, men lige den der bane. Lige den der bane. Vi har den. Ja. Gør det på en måde. Ja, det kan jeg nemt simplificere. Det er easy. Du vandt, baby. Så jeg siger... Nej, sidste. Nej, en til. Jamen, du har vundet. Ellers du rummer fælden ikke mange gange. Nej. Du skal bare ramme mere mange fælden. Ja, det skal du også. Jeg skal ikke. Jo, du skal. Godt. Ja, hold lige nu, så sådan. Op med. Jeg fik lige. Kasper. Hvorfor skal I så mange skud, du bruger? Det er så nederen der, baby. Nu siger du det ikke mere, hvor vi er ved at være færdige. Jo, jeg siger det lige om lidt. Hvis jeg ikke får den lige nu, hvad skal jeg så stoppe optagelsen? Nej, vi skal se, hvor mange skud du bruger. Ja. Nå, men jeg skal lige lave noget mad. Ja, det er det der. Deroppe. Det er så fucking træls. Har du ikke set den gå ned? Der er sådan en pil nedad. Ja, jeg har set. Er det 7 skud, eller hvad? Du kan maks bruge 10 skud, så jeg gætter på 10. Ja. Jeg lige før bedre end 10 på et... På du får 9 på de 10 forsøg. Eller du ikke engang får den 9, du er på. Jeg prøver rigtig det her. Det ved jeg godt. Det er skud der. 49. Husk op nu.